Og det er der, den er svær. Ja, fordi, det er jo en kæmpe stor beslutning. Jeg synes, det er super svært. Fordi vi har været rundt og kigge på, jeg tror, det har været 2 vuggestuer, men det er jo de der kæmpe, kæmpe vuggestuer. Og hvis det er integreret også. Ja, så det er også børnehavebørn, der siden af, der råber og skriger. Altså for et år siden, der snakkede vi om, hvor stiv lærket havde været i byen, hvor vi skulle hen på Roskilde Festival, hvor vi skulle bo. Hvor vi skulle hen i byen, og hvem der havde knaldet med en eller anden lækker fyr, og nu sidder vi og snakker om det her. Men der handler det også meget om blæmærket. Jeg skifter, inden hun falder, i søvn. Altså lige nu sidder jeg faktisk og planlægger min fredag aften. Og så går det ud over sex. Altså før i tiden. Indenfor hele tiden. Jeg tror faktisk, at der går 5 sekunder, og så spørger hun, hvornår jeg skal. Og så bare ser alt for meget fjernsyn. Ja, så. Hvad med dig, Maria? Hvornår skal dig og Thomas have børn? Altså, jo, vi har faktisk snakket om her til foråret, måske. Er det rigtigt? Ja, og jeg kunne vildt godt tænke mig en lille pige. Ej, hvor er det spændende! Er det rigtigt? Jeg er egentlig seriøst ikke, hvor det kommer fra. Ej, hvor er det vildt! Så det har bare været sådan om et års tid eller sådan noget, så har du også en lille baby. Samtidig skal du lige have en kæreste. Nå, ja, ja. Ej, ved I hvad? Nej. Vi tager til Rørvig. Sommerferie med mænd og med børn. Og Rørvig, der kan man fange krabber nede ved havnen, der kan stå alle sammen. Ej, hvor og snobrød. Ja, vi skal lave bål ude i haven. Gæt og grimasser, og hvad tegner gæt, og det har jeg fuldstændig glemt. Hvad er den skedeligste spil? Ej, det var en sindssygt god. Ludo også, det er også en god klassiker, ikke? Skal du også lære mig at hækle? Det vil jeg sindssygt gerne. Det er altså også bare så hyggeligt at sidde og kunne strikke og hækle sin egen tøj. Små bitte smittes, hvad hedder det, strømpe og små sutter og trøjer. Det giver også fedt. Jeg glæder mig allerede. Ja, det gør jeg også. Til på fredag.